Så få en Ips. så var der sådan en frækker her. Ej, solen kommer lige på. Jamen altså. Ja, jeg er sikker på, at det er sådan her grisen selv ville have gjort det. Så varmt med den pande der. Så bare lige... Så er der simpelthen mad. Ja. Jeg er spændt på at høre, hvad du vil fortælle om retterne. Jamen, det her, det er jo sådan nogle kartofler, vi kogte sammen med nogle jordskokker. Og så har vi stegt dem af bagefter i en pande, så de er blevet rigtig gode lækre med smør og salt og sådan. De samme stykker kød her, men nu med et stykke fransk ost indeni på panden. Det skal vi næsten også lidt honning og nogle mandler også. Ja. Så jeg er nødt til lige skære en skive. Se. Ja, det er blevet godt. Skal jeg glæde mig? Ja, det skal du.